I løbet af en årrække er det lykkedes i Danmark at skabe en global styrkeposition inden for robot, automation og droner. Og formålet med at samle alle de her virksomheder i den her spirende industri i en samlet klyngeindsats, det er at være med til at give alle virksomhederne de stærkest mulige betingelser for at udvikle sig. Odense Robotics, den nationale klynge for robot og drone, står jo sådan set på skuldrene af en meget langvarig indsats. Det er jo både Robocluster, det er UAS Danmark, og så er det Odense Robotics. Og det er jo de tre enheder, som er fundamentet i den nye nationale klynge. Det hedder Odense Robotics, men skal være landsdækkende. Og det her med Odense og robotter er blevet brandt. Og det er også rigtig godt til at støtte mange virksomheders dialog med nye potentielle investorer til deres udvikling. Og så går vi derudover i gang med at bygge regionale hubs i Aalborg, Aarhus, Sønderborg og København. Altså nemlig der, hvor der er grupper af virksomheder, der arbejder inden for området. Jamen, alle virksomheder, der arbejder inden for hele værdikæden inden for robot, automation og droner, kan melde sig ind i Odense Robotics. Så vi skal jo måles på, om vi giver effekt til virksomhederne i form af talent, i form af innovation, i form af tiltrukket investeringer eller i form af nye samarbejdsmuligheder. Vi har blandt andet løbet et samarbejde i gang sammen med Industriens Fond, som er blevet til Global Growth Robotics-projektet. Og så er vi også enormt stolte over, at vi har sat et samarbejde i gang sammen med Bitten Mads Clausen Fonden og Danfoss, som sådan set skal støtte de små innovative robotvirksomheder i at møde store globale produktionsvirksomheder som kunder på det rigtige tidspunkt. Vi glæder os rigtig meget til at arbejde sammen med alle de danske virksomheder inden for området.